Velkommen til nyhederne her på Danmark CTV. Elever fra Ertsø Fællesskole skal deltage i Unge Forskerfinalen. Mødrehjælpens Babycafé er en succes, og efter sommerferien er der nye planer. Hjemmeværnet holdt åbent hus i anledning af deres 75-års fødselsdag. Det er nogle af de indslag, du kan se lige om lidt. På Ertsø Fællesskole er forberedelserne til finalen i Unge Forskere i fuld gang. Vi står i dag på Ertsø Fællesskole afdeling Bygaden, hvor jeg står med Christian Tolberg, naturfaglærer. Der er i gang med nogle projekter. Hvad er du i gang med, Christian? Jamen, vi er i gang med forberedelsen til finalen i Unge Forskere, hvor vores finalister sidder her og finpudser deres projekt. Er i gang med at lave både rapporten færdig og er i gang med at prøve at forberede deres poster, som de skal have med til finalen i København. Hvor længe har I arbejdet på det her? Er det flere år eller hvad? Nej, ikke helt. I det her, de har arbejdet på deres projekt siden efteråret. Vi startede op sådan uge 41 og startede op. Og så har vi arbejdet sådan lidt on off på det i løbet af tiden siden efteråret. Men det er 8. gang, jeg gør det. 8. gang, jeg har elever med i finalen. Det er jo meget forskellige projekter. Der er et projekt, der handler om vindgummier, hvordan de kan gøre vindgummier sundere ved at undgå så meget sukker og erstatte smagen med rigtige fødevarer. Så er der et, der handler om, hvor meget stearinlys forurener i forhold til, er der nogle stearinlys, der er bedre end andre stearinlys, som så ikke er stearinlys, men altså fungerer som stearinlys, om det er lys af rapsvoks eller bivoks, der er bedre. Så er der et projekt, der handler om at genbruge gamle rundstykker i nye boller, nyt brød, for at spare på melet, så man erstatter noget af melet med faktisk gamle rundstykker. Og det sidste projekt handler om, hvad man kan bruge elektromagnetisme som et spor på motorvejen til lastbiler, så lastbilerne får billigere fremdrift, men også, at man kunne lave et spor i forhold til infrastrukturen, så de ikke fylder så meget på motorvejen. Jeg hedder Mille, og jeg går i 5. klasse på Ertsø Fællesskole. Og jeg har lavet projekt Genbrød, som handler om at genanvende gammelt brød til nyt brød. Jeg har lavet det her udelukkende på grund af, at jeg synes, at der blev spildt meget brød, og jeg synes, det var ærgerligt. Også fordi, at jeg har bagt, siden jeg var lille. Der blev smidt 30 tons brød ud om året. Så jeg vil prøve at se, om jeg kunne finde en måde at bruge noget af det brød til. Så du tager noget af det gamle og blander man med en ny dej? Ja. Hvad så med dig? Bruger du ikke en meget fritid på det, hvad du skal lave? Helt vildt. Du bruger også en hel dag i dag på det, hvor jeg egentlig ikke har undervisning, hvor jeg så er sammen med dem her, hvor vi så forbereder det. Det bliver meget spændende og også en fest for dem at komme over og altså bare nå til finalen, så er man allerede en vinder. For så er man blandt de 50 bedste projekter i hele landet. Hvornår er finalen? Hvornår skal I afsted? Jamen, finalen er fra søndag den 21. april til tirsdag den 23. april. Så vi har stadig 3 dage i København, hvor der er åben hus, hvor de får lov til at fortælle om deres projekt for en masse besøgende. Ja. Er det folkeskoler fra hele landet? Hvad årgang er vi i? Jamen, lige nu er vi fra 5. årgang, og så er der et projekt fra 7. årgang. Men hele konkurrencen er sådan hele grundskolen. De yngste år er fra 5. årgang og så op til 10. klasse. Onsdag var babyer i centrum på Fredericia Bibliotek. Her var der nemlig babycafé, og det er faktisk blevet en stor succes. Det er en stor succes. Altså, i efteråret var vi lige ved at blive løbet over ende. Der var vi over 35 mødre og fædre med babyer. Så nu har vi lavet tilmelding på, vi er cirka 20 hver gang. Og hver gang har vi et fagligt emne, som skal være med til at styrke forældrenes kompetencer og barnets trivsel. Og der bruger vi faguddannede personale, eller folk, som ved noget om det, de skal undervise i. Men det kræver penge for at kunne tilbyde en faglig underviser hver gang. Jeg har søgt hjælp af Trygfonden, så Trygfonden har givet os penge til, at vi kan have en faglig underviser hver gang. Så det er vi rigtig stolte af, at det er på et højt niveau, vi kan finde undervisere, fordi vi kan betale for det. Og emnerne kan være mange. Ja, vi har mange forskellige emner. Vi har alt muligt omkring barns udvikling. Babyrytmik, babystimulistik, sansemotorik, førstehjælp, babymassage, styrk dit underliv. Alt muligt, der kan være med til at styrke forældrens kompetencer og familiens trivsel. Og det er alt sammen for at hjælpe forældrepar godt i gang. Vi tænker, det er et stort overgang for en familie at få et barn. Så vi håber,
gerne vil prøve at hjælpe med, at det bliver så godt som. Alle børn kommer godt i verden og kommer godt i gang med deres liv, men som forældre føler sig tryg i forældrerollen. Også netværket kan være vigtigt. Jo, det der med, at man kommer sammen i et netværk, og man kan sidde og snakke sammen og se hinandens børn, og de har lidt forskellige alder, så nogen kan kravle, og så kan man snakke om det. Og rigtig mange kommer også, kender de måske, de føles måske med en, de kender, og så kan de på den måde også udvide deres netværk ved at møde nogle andre her hos os. Så det er rigtig hyggeligt, og det er dejligt, når vi ser forældrene gennem hele deres barsel, at vi kan følge den udvikling, familien har og barnet har. Lige nu skiftes en håndfuld frivillige til at hjælpe til i babycaféen. Vi er 4-5 frivillige, som skiftes til at komme, og vi prøver at være omkring forældrene og lytter til dem og snakker, og vi prøver at skabe en god stemning, så hvis man har nogle bekymringer, så kan man vente med os. Og vi kan henvise til, hvem der måske kan hjælpe, eller måske er det nogle gange nok bare at lytte til, hvad der fylder. Hvis barnet ikke har sovet i 2 dage, så kan vi snakke lidt om det. Og så på den måde, så prøver vi at hjælpe os til. Og her kommer så en opfordring til borgere med småbørn i Tavlerområdet. Vi har besluttet her, at efter sommerferien, der starter vi en babycafé ude i Tavler, ude på aktivitetscenteret Tavlhøj. Vi har fået en opfordring derude fra, om vi måske kunne tænke os at prøve at se, om der var grundlag for en babycafé derude. Og det tror vi helt sikkert, der er. Så der starter vi efter sommerferien, hver anden onsdag i ulige uger. Og så bliver det samme koncept, som her er i Fredericia. Og lige nu der søger vi, om der er nogle frivillige, der har lyst til at være med. Vi håber måske, der er nogle lokale, der kunne have lyst til at komme. Men alle frivillige er velkommen. Det er et dejligt, meningsfyldt lille frivilligt job at være med i vores babycafé. I år kan den kreative skole i Fredericia fejre 50 års jubilæum. Ja, den kreative skole har jubilæum. Vi har skolen blev etableret for 50 år siden. Det der var musikskolen, og i dag så er vi så en kreativ skole, altså en kulturskole, og den blev etableret for 25 år siden. Så samlet set kan man jo være lidt kreativ, som vi jo er hernede, og så sige, at vi har 75 års jubilæum, men vi nøjes med de 50, og det er vi rigtig glade for og stolte af. Og det er jo også et særligt år i år, for det er også 175 år for udfald ved Fredericia Vold. Det er også 175 år for den danske grundlov. Så derfor så gav det rigtig meget mening for os at lægge en koncert, der kunne fejre den kreative skole som sådan, fejre det samarbejde, vi har med Fredericia Byorkester, og så samtidig fejre den 4. maj, fejre udfald ved volden og fejre vores grundlov. Så det går op i hvad skal man sige, i store meninger der for os i hvert fald. Og så sker der jo bare alle de sædvanlige ting, som vi også har gang i. Men det er så ligesom de her nedslag, vi har valgt at lave i løbet af året. Vi kunne godt have valgt at lave en stor galleforestilling, men vi er gået med at lave nogle lidt mindre forestillinger, sådan at, hvad skal man sige, at alle kunne nå at være med sådan lidt, rigtig meget i den her fællesskabsånd. Og der skal jeg jo før lige nævne også, at der kan også godt være, at der kommer nogle, hvad hedder sådan noget, nogle små pop-up-koncerter, flashmobs, tror jeg, de hedder på fint dansk, ude på banegården og andre steder i bybilledet, sådan med lidt overraskelse i det. Jamen altså, vi vil jo gerne, det vigtige for os, det er, at vi kan komme med ud og hvad skal man sige, skabe unikke hverdagsoplevelser for fredericianerne, for vores elever, der kommer her, de 600 elever, der kommer hernede. Og så samtidig med også kunne give det til Fredericia. Så ja, det der med at kunne være med der, hvor det sker, det vil vi rigtig gerne. Og vi er i dialog med for eksempel med Street Food Festivalen, som kommer i september, om ikke vi skal være med der. Vi kommer også til at være med til den her lille begivenhed, der er den 20. september, 20. maj, 20. maj er det jo, med Royal Run. Så vi kommer til at vise os der, hvor borgerne også er, fordi det er jo det, vi også gerne skulle performe til dem. Som sådan en sidste ting her, inden vi slutter af, så kan jeg fortælle, at man kan jo altid tilmelde sig og komme ned og gå ned på en kreativ skole. Så det vil jeg opfordre til, at man går ind på vores hjemmeside og får sig tilmeldt og kommer herned.
Og man kan jo altid komme ned og besøge os i uge 16, hvor vi har kreative dage og åben hus om torsdagen i uge 16. Der er man meget velkommen til at komme ned og opleve det, der hedder Den Kreative. Frivilligcenteret har søgt nogle penge hos Trygfonden. Nogle penge, der skal bruges til at få flere til at stemme til EU-valget her den 9. juni. Og formålet med det, det er at få borgere i Fredericia, der normalt ikke stemmer, til at møde op i stemmeurnerne. Og det er ikke et spørgsmål om, hvem man stemmer på, men mere at man møder op og stemmer. Så det, vi arbejder på i øjeblikket, det er at lave en besøgsrunde, hvor vi har i tankerne og er ved at aftale med Proaktiv. Vi kommer ud og besøger dem. Vi kommer op i Kirkens Korshærs varmestue, og at vi tager ned i det her Borgernes Hus stoppested, der holder et møde i løbet af uge 20. Og så har jeg lånt, eller lejet hedder det jo, Tøjhuset den 13. maj, hvor vi inviterer alle de sociale foreninger, der hører under Frivilligcenteret. Og det vi skal på de møder, hvor jeg i øjeblikket er ved at lave aftale med nogle EU-politikere, det er at høre lidt om, hvad er EU, hvilken forskel gør EU, men også at skabe sådan lidt generel viden om, at der er 27 EU-lande, at der er 705 medlemmer, der sidder nede i parlamentet. Hvornår er EU startet? Det gjorde det i 1958. Og der er andre gode, spændende historier bagved det at være medlem af EU. Om man synes det ene eller andet, bestemmer man selv, men målet med det her projekt, det er at skabe en større viden om EU, og at vi kan få folk til at komme hen og stemme. Da vi havde EU-valg i 2019 sidste gang, der havde vi en stemmeprocent på lige omkring 66%, og det var en meget flot deltagelse. Det vi gerne skulle prøve, det er mindst at nå det samme mål igen, måske også at gøre det bedre. Men formålet her, det er altså for folk, der normalt ikke stemmer, til at stemme. Og det er det, projektet går ud på. At prøve at få dem, der ikke stemmer normalt, socialt udsatte, tænker du, vil det blive en udfordring? Ja, jeg tror, det vil være en udfordring. Men hvis ikke vi prøver, og hvis ikke vi gør noget, kommer ud og fortæller om, at man har egentlig både en ret og en pligt til at stemme, så kan man heller ikke brokse over, hvad der foregår. Så det er mere at møde op og stemme på det parti, på den kandidat, man nu synes. Det bestemmer man jo selv. Men det der mødedeltagelsen, fremmødet, det er det, vi skal prøve med projektet. Og det er det, Trygfonden de understøtter. Og det har vi tænkt som frivilligcenter, at det vil vi jo prøve at gøre noget ved. Jeg håber, at borgerne de forskellige steder i Fredericia og alle vores foreninger, det siger ja tak til tilbuddet til at komme og få lidt at spise og drikke og høre noget om EU. Hjemmeværnskompaniet i Fredericia fejrede her den 1. april hele 75 års jubilæum. Jeg hedder Per Melin. Jeg er kompagnichef her i Hjemmeværnskompaniet i Fredericia. Og jeg har været kompagnichef lige i små 5 år. Og det er et meget aktivt kompagni her på Ryds Kaserne. Så. Hvad der sker på denne skønne mandag den 1. april? Den 1. april for 75 år siden, der vedtog man på, at man vil oprette et hjemmeværn fra modstandsbevægelsen over til hjemmeværnet. Og det er det, vi fejrer i dag. Og det er ikke en april snart. Så vi er rigtig stolte af at have et hjemmeværn, stadigvæk meget aktivt hjemmeværn, der kan støtte samfundet, militæret og beredskabsstyrken. Det er både civilberedskabet og politiet, vi støtter her. Vi har også været under stormen, der hvor vi er indsat, hvor vi støttede både politiet og beredskabet med at spærre veje. Og hvis der var noget sandsækker, der skulle flyttes, så hjalp vi også gerne med det. Så mange forskellige opgaver, Per. Det er ikke bare det samme, man laver generelt? Nej, det er meget forskelligt. Der er ikke to gange, der er ens. Der er ikke to aftener, der er ens, når vi kommer her. Dem, der kommer ind i dag, Per, hvad kan de sådan snuse til? De kan se lidt gevær, og der er nogen, der bliver sminket. Jamen, vi håber jo på, at børnene de vil blive sminket, så de kan gå hjem og lave en april snart med deres forældre eller bedsteforældre. Det er det, vi har vores sminkør til for i dag. Og så kan man komme ind og så prøve vores udrustning. Jeg har min egen skudsikker vest her.
Så, og der er plader i, så den skudsikker, den kan tage af de håndvåben, som vi har, den kan tage den imod. Og så kan man jo se vores natudstyr og prøve dem. Det her kan man komme ind og gøre i dag. Vi er cirka et styrketal på 115 aktive medlemmer. Så, og vi har 6 delinger i kompagniet her. Og vi har en patruljedeling, en infanteristdeling, en PO-deling, en politidelling, som løser politiopgaver. Og så har vi 2 bevogtningsdelinger, og så har vi en kommandodeling. Nu er der jo ikke så mange piger i hjemmeværnet. Er det noget, I sådan tænker over, at I godt vil have nogle flere piger i hjemmeværnet? Fordi det er vel mest en drengeting? Jeg tror, de sidste 2 ansøgere, jeg har fået ind i år, eller nu her, for kort, det er 2 piger, jeg har fået ind. Og den ene, hun vil i infanteriet, og den anden vil bare i bevogtning. Så det, jo, jeg synes, vi har en god skelning mellem drenge og piger i kompagniet. Det er sådan en rimelig jævn fordel, synes jeg. Så, og vi er et ung kompagni. Vores gennemsnitalder, den ligger omkring 30. Jeg kan se, at folk de har været inde og synes om vores opslag på Facebook, og de har delt den, og den har været rundt omkring. Det har været rigtig dejligt at se, at den positive holdning, der har været over for hjemmeværnet, det synes jeg, det har været dejligt. Nu kan du glæde dig til storskabsoplevelse på Rådhuspladsen i Fredericia, når EM-kampene i fodbold løber af stablen. Det kommer til at forløbe på den måde, at vi har bevilget i forbindelse med vores pulje af unikke oplevelser en del af det budgetforlig, vi var med i, 19 ud af 21 byrådsmedlemmer. Og så penge af til at skabe ekstraordinære og unikke oplevelser i løbet af 24, 25 og 26 årene frem. Og nogle af de penge har vi valgt at prioritere til at lave en storskærms oplevelse, det vil sige, når EM sættes i gang, jamen så kan man også herude på Rådhuspladsen opleve mindst 4 kampe. Og det er det ligesom, vi har bevilget. Vi ved ikke, hvor godt de her gode landsholdsspillere de klarer sig, men vi har i hvert fald vurderet, at puljekampene og så en 1/8-finale, det vil ligesom være det, vi har bevilget til. Så det håber vi som minimum, de gør. Det vi har i hvert fald oplevet tidligere, når vi har gjort det, det har været, at det har været en folkefest. Det har været helt fantastisk, og tusinder af mennesker har været samlet herude. Og det er jo ikke bare at se fodbold, det ved vi også som danskere. Det er jo hele det rundt om med nationalsangen, og at man farver flag i ansigtet. Og alle fester har det rigtig, rigtig sjovt med hinanden, når vi så også ser, at de her helte de løber på banen og forhåbentlig vinder. Så det er sådan en helhed, og der bliver sat gang i byen, og der er nogen, der spiser på vores caféer, og der bliver drukket noget sodavand og noget øl og fejret. Stemningen er helt i top, så det er det, vi håber på, at få sådan en rigtig god folkestemning. Det er jo det, der er hele hemmeligheden. Det er jo, at det her det handler jo om en stor skærm og noget fodbold, og så handler det om alt det udenom. At det, at vi som danskere godt kan lide at hygge, og så købe en is, som du selv siger, og gå ud og spise noget mad. Og at vi håber også på, at det sætter strøm til en folkefest i løbet af de her 4 kampe, forhåbentlig, som det er, som vi har afsat penge til. Og det har vi jo erfaringer med fra tidligere år, at det har været helt suverænt. Rigtig mange mennesker kommer ned og ser kampene, så det håber jeg også. Men vejret, det er noget af det eneste, vi ikke kan garantere, så det krydser vi fingre for ud over resultaterne. Altså, vi har nok haft det nogle gange, men jeg kan i hvert fald huske sådan en gang tilbage for nogle år siden, hvor vi havde det, hvor der også var rullegræs på hele Rådhuspladsen, og det var en fantastisk stemning. Man følte nærmest, at man var inde på fodboldbanen, og vi ved jo også, at hvis at landshold gør det rigtig godt, så er det jo også noget, der bygger op og skaber momentum. Og det ved vi jo ikke på forhånd, om det kommer til at ske. Det har vi set tidligere, at det lykkes, og at man ligesom oplever, at der bliver en kæmpe folkefest, fordi at man leverer på banen. Og sker det, jamen så må vi jo se, hvad vi så gør. Men vi har som udgangspunkt bevilget storskærm til de første 4 kampe, men så må vi se, hvordan det går derfra. Jeg håber selvfølgelig, så mange af os fredericianere, at vi kommer og deltager i den her folkefest, uanset om man er fan af landsholdet, eller man ikke er, så er helt sikker på, at selve stemningen og folkefesten er noget af det, der er med til at definere os som fredericianere, at vi er med til at skabe unikke oplevelser 365 dage om året, og det er også en del af vores vision, så jeg håber, så mange som overhovedet muligt dukker op i de her dage, hvor der er EM-fest. Kulturkasernen i Fredericia skal være et sted, folk gider at besøge. Et såkaldt oplevelsessted. Hvis der er noget ved Kulturkasernen, kan du fortælle lidt om initiativer og hvad der skal ske? Det er et af de mest spændende steder her i byen, som vi har vedtaget politisk. Og det er blevet et fyrtårn for os, er et fyrtårn for os. Det er jo meningen, at vi skal udbygge det en hel del. Vi har 18.000 kvadratmeter hernede. Vi er nu gang i 11.000 af dem.
Det er ret godt. Det er sådan forskelligt, der har teater der, og vi har iværksættermiljø, vi har e-sport, vi har eksercerhuse, vi har makerspace, vi har plejen hernede. Men vi skal mere over i det kulturmæssige, og i sammen med kunstakademierne kunne det være fedt at lave noget hernede, og det er jo det, vi er i gang i. Så vi har et kulturkaserne og demokratiudvalg. Herunder har vi tre arbejdsgrupper. Et omkring helhedstænkning af selve huset, et omkring et demokratisk deltagelse, og et omkring kunstværkstederne. Det vil sige, et udvalg, som simpelthen samler de ting, der bliver besluttet i forhold til, hvordan stedet skal bruges. Tre arbejdsgrupper, der skal ligesom bygge op omkring det og være til at understøtte det, vi har gang i. Og inden for, i hvert fald, det her paragraf 17 stk. 4 udvalg fungerer jo kun ind til valget, kan man sige. Ikke? Vi vil gerne nå noget, vi vil gerne sætte gang i noget på baggrund af det, der er lavet i forvejen, de visioner, der er for det. Og her har vi muligheden for lige at arbejde videre med kunstakademierne, som bliver spændende, så vi får sådan et fint kunststed, hvor der er masser af kreative ting, der bliver sat i stand. Plus vi skal snakke omkring, hvad kan vi bruge resten af lokalerne til, også i forhold til de forskellige foreninger, de forskellige ting, vi har i byen, så det bliver et hus, der summer af mange forskellige ting. Så har vi selvfølgelig i vores udvalg også, har vi det, der hedder demokratisk deltagelse. Vi har noget omkring, hvad hedder det, EU-valget, vi har noget omkring borgerdemokrati. Det er også en del af det, udvalget skal arbejde med. Det er ikke så meget i huset her, men vi bruger faktisk møderne hernede og kan bruge andre steder. Selve kulturkasernen er det sted, som skal udvikles fra at være en gammel militærkaserne til at være et kreativt kunstigt sted, hvor det bare summer af liv og mange gode ting. Og det er det sted, vi kan, når vi har så mange kvadratmeter, og vi så får mange forskellige folk ind. Og det med at få kunstakademierne, de tre store kunstakademier, til at lave samarbejde med os, er jo helt, helt fantastisk. Og det tænker, der er mange, jeg har i hvert fald fået nogle henvendelser på, at de gerne vil lave noget lokal kunst også, og gerne vil lave en anden udstilling. Kan vi komme det her, når vi bruger det? Det kræver også nogle penge. Og det vil sige, at vi skal også lave nogle fondsansøgninger. Vi har nogle penge, som vi har, som byrådet har bevilget, men det er jo ikke nok til selve det her store hus her. Det er der, vi er lige nu. Det vil sige, at vi er lige i opstarten af den periode. Det var det tidligere kulturkaserneudvalg. Nu er det nye kulturkaserneudvalg, som arbejder videre med tre arbejdsgrupper. Løbet af året skal bygge det op. Så går det rart. Det der mål er også, at det kan blive en selvejende institution, faktisk. Hvor vi siger, at det her det skal være stedet, hvor folk gider komme ned og besøge. Synes, det er interessant at komme. Også at være aktiv, men også at komme og opleve noget. Et oplevelsessted. Vi har eksercerhuset derovre, som allerede nu er attraktivt, som der er sat mange penge i, og der er nogle gode koncerter. Det er samarbejde med foreningerne, det er samarbejde også med private for det flere sags skyld. Hvordan driver vi det her? Jeg synes, det er en meget, meget spændende opgave, jeg er blevet sat på her. Jamen, vi har lige haft kulturetidsudvalgsmøde. Nok en gang en spændende dagsorden med rigtig mange spændende punkter. Og nu har vi afviklet den dagsorden og har tiltrådt mange af de punkter, som var på dagsordenen, så det har været et rigtig, rigtig godt møde. Du er jo en politiker, der bruger rigtig mange penge. Men lad os starte i en god afdeling. Der skal være fest for de frivillige. Ja. Ja, det er jo en beslutning, vi har truffet også i forbindelse med budget 24, at vi skulle lægge hele det kulturelle, det idrætslige, men også det sociale område sammen og lave en samlet frivillighedsfest. Så vi har tiltrådt i dag den ramme, der ligger omkring det, at der er 6 priser, der skal uddeles den aften, en aften, der ligger i oktober måned. Og vi havde den første gang sidste år, dog uden det sociale område, men vi vurderede at samle hele det område og hylde de frivillige, de mange mennesker, som gør en kæmpe indsats i vores kommune. Så den ramme og de priser har vi tiltrådt, og nu går den proces i gang. Og så glæder vi os simpelthen til en suveræn aften, hvor vi kan hylde de frivillige senere i oktober. Og der er jo noget at hylde, fordi Danmarks ECV kunne jo går offentliggøre, at der er blevet endnu flere idrætsudøvere i Fredericia. Ja. Ja, det er jo bare en af de mange glædelige nyheder, kan man sige, som I også var med til at bringe i går. Og det har du ret i, der er blevet nogle flere, som er medlem af vores forening, og det er rigtig glædeligt. Er det de frivillige, der skaber grundlaget for, at der kan komme frivillige? Altså, jeg tror, der er mange grunde til det. Altså, en af grundene er, at vi har et velfungerende folkeoplysningsråd og et idrætsråd. Det er simpelthen nogle vigtige aktører, frivillige, som yder en kæmpe indsats for at sætte ting i gang. Vores idrættens topmøde, blandt andet er noget af det, som vi har sat i gang. Og på mange måder at det her, det er jo nogle råd, der er båret af nogle ildsjæle, nogle mennesker, som er med til at sætte gang i en masse processer. Så det er en af grundene, tror jeg. Så har vi også i tale sat det igennem
Royal Run og andre events, som er med til at tale om hele den her forening og fællesskab og sundhedsdagsorden, som vi også har talt om, du og jeg, mange gange, som også er med til at talesætte, hvor vigtigt det er, at man har et fællesskab, og man er med til at løfte i flok. Og det tror jeg også, Royal Run og andre events er med til at løfte. Og det er også noget af det, vi har i talesæt de seneste år. Så jeg er glad for, at vi sådan efter corona kan se, at nu er vi faktisk kommet rigtig godt efter det, og faktisk oplevet en pæn vækst, som også de tal, I fortalte om i går, kan vi jo se, at jeg tror, at omkring 1100 flere, der er indmeldt, og det er jo rigtig, rigtig flot. Så vi er ikke i mål, og et spørgsmål, om vi nogensinde kommer det, men det faktum, at vi ser en fremgang, og det faktum, at vi kommer til at hylde de frivillige, og vi kan sige tak til Folkeoplysningsrådet og Idrætsrådet og de mange aktører, som løfter en kæmpe opgave, det tror jeg er nogle af hemmelighederne. Det var den glade nyhed, men der er også en hangover fra stormen. Ja, så det er jo kedelige penge. Hvad har I brugt penge til der? Jamen, det er jo, vi har jo tidligere haft det på dagsordenen i forhold til en stormskade. Der var jo flere storme i løbet af vinteren, og det har jo ramt blandt andet kajakklubben og roklubben. Og der har vi på et tidligere møde bevilget nogle penge til de stormskader, men på det tidspunkt havde vi ikke et helt klart overblik over de samlede skader og hvad det ville koste. Og derfor så er vi nu der, hvor vi har det samlede overblik og kan i dag tiltræde nogle beslutninger, der handler om, at vi støtter med henholdsvis 100 og nogle 25.000 og 150.000 til kajakklubben og roklubben, så de kan få de her skader bragt i orden. Det her, det er jo kritiske skader, der er med til, at de sådan set ikke kan udøve deres aktivitet. Og derfor er det vigtigt, at vi som udvalg går ind og støtter, og det er vi rigtig glade for. I vores visionsplan for Fredericia, der er unikke oplevelser, og næsten hver dag skal have en god oplevelse. Ja. Det har I også brugt penge på i udvalget i dag. Ja, altså vi har udmøntet den indstilling, der kommer fra forligskredsen om, at det er det, de her penge skal bruges til i forbindelse med de unikke oplevelser 365 dage om året. Der er afsat en pulje på 2 millioner for hvert år, og de 2 millioner har vi jo også tidligere været ude med, hvad de skal bruges på. Og nu er vi endelig sådan politisk besluttet på en dagsorden, at det er det, pengene skal gå til. Og det er jo et væld af fantastiske oplevelser, som frisianerne kan opleve i 2024. Og som du rigtigt siger, spiller jo ind på den boldbane, der handler om, at vi har i visionen som et af de tre ben, at vi skal have unikke oplevelser 365 dage. Og jeg må bare sige, at jeg er hamrende stolt, når jeg sådan kigger på, hvad det her år det kommer til at byde på. Så tror jeg, at vi får et fantastisk år, hvor fællesskab, folkefest, hvor kulturelle oplevelser, hvor naturoplevelser er med til at skabe en endnu bedre ramme omkring det at bo i Fredericia. Og så er der lidt af en papirsag, gætter jeg på, nemlig en ny politik for kultur, idræt og oplevelser. Ja. Den har jeg ikke læst. Nej, og den er heller ikke blevet til endnu, men man kan sige, at det vi skulle kigge på sammen med Bushing og Turismeudvalget i dag, det var, hvordan vi sætter et kommissorium og en retning for den proces, vi skal tage i gang med. Målet er jo, når året er omme, sådan deromkring, at vi skal kunne vedtage en ny oplevelse- og kultur- og idrætspolitik, som rammer hele det her fantastiske område. Og der går nu en proces i gang, hvor vi skal til at have en dialog med rigtig mange aktører, for det er jo selv sagt rigtig mange aktører, når du kigger på hele kulturområdet, idrætsområdet, oplevelse, turisme. Det er jo rigtig, rigtig mange aktører. Og de mange aktører skal vi nu have en dialog med. Vi skal have en masse viden, og vi skal have en masse inspiration, som så samlet set er med til at kigge ind i, hvordan vi så skal lave den her endelige politik, som gerne skulle være på pladsen, i hvert fald omkring slutningen af år, eller i starten af det næste år. Ja, nu er det måske blive en lille smule personligt, fordi jeg var med til præsentationen af forslaget fra bosætningsudvalget i går, og nu hører jeg endnu mere om det. Peter, hvordan får I tid til det? I er politikere, og mange af jer har et arbejde ved siden af. Mm. Jamen, jeg tror, det er måske sådan lidt i en anden boldgade, men jeg er blevet politiker, fordi at først og fremmest, jeg er valgt til det af borgerne. Og så også fordi, at jeg har en utrolig stor lyst til at være med til at påvirke den udvikling, som Fredericia er i, og hvorhen vi skal i fremtiden. Jeg er drevet af passion og lyst for at være med til at gøre en forskel i vores by, uanset om det så handler om lige kultur og idræt, som vi snakker om i dag, men også generelt, hvordan kan vi skabe en bedre folkeskole? Hvordan kan vi styrke vores by og skabe den bedste version af os selv, både nu og i fremtiden? Og det er drevet af. Og det er rigtigt nok, der er kun 24 timer i døgnet, men det handler også om at finde den her passion frem, og det bliver meget, meget let for mig at blive grebet af den her politik og den her udvikling. Og sådan tror jeg egentlig altid, det har været, men det er rigtigt, vi bruger meget tid på det. Og heldigvis for det, så er langt det meste af det at være politiker, det er spændende, og det er noget, der giver noget mere, end det tager.